20. Dezember. Kein Auto auf der Straße. Halbwender beginnt. Da blev juleaften overstået på Carré. Det er tid til at komme hjem. Ren tøj på og nå toget 59. Nu kører Daft Punk Homework. Yeah! Tid til at feste. Ikke bil. Vejen er helt frosset. Det er det mod jeg ikke. Du gør det alligevel. Hej hej.